Går man tilbage i historien, så var skole faktisk ikke en del af børns hverdag. Helt tilbage i 1739 havde kongen faktisk forsøgt at lave landsdækkende skolevæsen, hvor alle skulle gå i skole. Og selvom flere kom i skole, var det langt fra alle, der fik en normal skolehverdag. Vi skal faktisk helt frem til slutningen af 1700-tallet, før vi ser grundlæggelsen til det, som i dag kalder vores folkeskole. Regeringen ville gerne i gang med nogle storstilede landbrugsreformer, og der havde man simpelthen brug for en ny type bonde, en mere oplyst, mere uddannet. Men for at han kunne blive det, havde han brug for skolegang, og han havde brug for en ny type lærer, der både kunne undervise ham, men også være en rollemodel for ham i at blive den gode landmand. Man havde rigtig mange forsøg og debatter, man ville rigtig mange ting med folkeskolen, men da man så når frem til at kunne udstede skoleloven 1814, så har vi haft Napoleonskrig, vi har tabt Norge, og vi har haft statsbankerot. Og det betyder, at de skolelov, vi så får, er mere indskrænket og måske også mere realistiske i forhold til det samfund, de skal passe sammen med. Og selvom formålet var det samme for alle børn, at de skulle blive gode kristne og nyttige borgere, som der stod i loven, så blev børns skolegang faktisk meget forskelligt, fordi vi havde et standssamfund med store klasser og kønsforskelle. Og derfor laver man faktisk også flere forskellige love, tilpasset de forskellige grupper. Der kom en lov for borgernes børn i byerne, fordi det bedre borgerskabsbørn, end de skulle jo i gymnasiet og på universitetet. Og pigerne, de fik også undervisning, men de fik færre fag og færre timer end drengene, fordi de jo kun skulle være husmødre, og så tænkte man, så havde de nok ikke brug for så meget undervisning. Og endnu færre timer kom der til børnene på landet, fordi de jo skulle bare være bønder og håndværkere, og så havde de ikke brug for så meget undervisning. Og hensynet til landbruget, som var landets hovedværk, betød faktisk også, at børnene fik færre timer, men også, at de kun gik i skole hver anden dag og havde lange ferie, så de kunne hjælpe til derhjemme, så familien fik mad på bordet. Og det er derfor, vi har for eksempel efterårsferie, for det er jo der, hvor børnene skulle hjælpe til med at hente kartofler op. Og derfor kan man også høre ældre mennesker tale om ferien som kartoffelferie. På landet skulle børnene lære de mest grundlæggende ting, kristendom som det vigtigste, skrivning, læsning og regning, bibelhistorie og geografi. Og så skulle drengene have gymnastik for at træne dem til det hårde fysiske arbejde i marken og for at gøre dem klar til at skulle aftjene værnepligt. Derimod fik pigerne ikke gymnastik, men mente simpelthen det usømmeligt, at de skulle lave gymnastik. Undervisningen de foregik i de her mange nye skoler, der skød op over hele landet. Vores lærerne boede og underviste. Hele lærernes liv var simpelthen koncentreret om den her skole. Men hvad kan man så sige? Jamen, hvad hjælper det så med undervisning, lærere og skolebygninger, hvis børnene ikke dukker op? Fordi skoleforsømmelse var nemlig et udbredt fænomen i 1800-tallet. Børnene skulle som sagt hjælpe til derhjemme, og det betød, at rigtig mange af dem pjækkede eller blev holdt hjemme. Og i de fattige egne af Danmark var det op mod 3-4 uger om året, at børnene simpelthen ikke kom i skole, fordi der var noget, der var vigtigere derhjemme. Det havde selvfølgelig også en indflydelse på børnene, når de skulle ud i livet, at de ikke havde lært de her mest basale ting. Og vi ved fra undersøgelser, at de værnepligtige, at op mod 12% kun kunne læse trykt skrift, de kunne simpelthen ikke læse håndskrift eller selv skrive et brev. Og man kan også se på undersøgelsen her, at det drejede sig faktisk om husmændene, det vil sige landbrugssamfundets nederste del, som havde dårlige kundskaber, de var faktisk også lavere end gårdmandsbørnene, så hele det sociale miljø har spillet en stor rolle i deres opvækst. Og så kan man spørge sig, hvor ved vi alt det her fra? Og det gør vi fra de protokoller og dokumenter, hvor de lokale skolemyndigheder og lærere skrev stort og småt ned, og fra alle de indberetninger, som embedsmændene i København ville have om både det ene og det andet, og som nu findes i vores arkiver. Alt sammen brækker i vores fælles hukommelse om skolens historie, om danskernes historie og om, hvordan det var at gå i skole i de gode gamle dage i en stråtækte landsbyskole.